Frida versus Bertram. Må man lave sjov med alt? Men jeg kan faktisk også godt lidt forstå Bertram. Altså, han tænkte sig ikke om. Hvad synes du? Skriv i kommentarfeltet eller på mail. Jeg var for klar på at gå all in som stand-upper. Hans forældre er lige blevet skilt, så hun har lidt hårdt. Men jeg synes lige, vi skal huske, at hendes forældre har det også hårdt. For eksempel, ens mor, hun har ikke engang tid til at sige godnat til en, fordi at hun skal skynde sig ud og finde en ny papfar. Og det er jo som regel inden, at ens far nåede at flytte ud. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort Bertram. Altså, sådan han skal stå og ydmyge mig foran alle. Jeg blev ret sur, faktisk. Ja. Altså, det var overhovedet ikke okay. Det var virkelig ikke okay overhovedet. Man skal ikke stå og ydmyge. Godt. Andre foran alle andre. Det lyder mærkeligt. På en måde, det lyder ret underligt, men jeg kan faktisk også godt lidt forstå Bertram. Altså, han tænkte sig ikke om, og han tænkte, okay, vi skal bare lige hurtigt finde på noget sjovt. Altså, professionelle ved ligesom godt, hvor man sætter grænsen. Mm. Og det vidste han ikke. Han var bare sådan, når vi tager bare den. Jeg bliver siger et eller andet sjovt. Ja, men jeg tænker bare et eller andet sjovt. Han kender jo heller ikke rigtig reglerne for det. Nej overhovedet altså, ikke. Der er jo forskel på, altså, når en komiker står og laver et show, så kender han jo ikke personerne. Nej. Så, altså, en komiker står jo ikke og siger, hvis der sidder en eller anden, der er måske lidt overvægtig nede blandt publikum på forreste række, så sidder han jo ikke og siger, du har måske været for meget på McDonald's, bro. Det var bare alt for personligt, det der han sagde, men han tænkte sig ikke om. Nej. Det gjorde han virkelig ikke. Altså, sådan noget med skilsmisse, det er jo rigtig svært for mange mennesker. Altså i hvert fald dem, der går igennem det. Ja, det er det virkelig. Jeg har ikke selv prøvet det. Det er virkelig svært. Og det er virkelig noget, som fylder meget i ens hverdag. Og det er ikke noget, som man gider have, at andre skal gøre grin med. Og det virker jo lidt som om, at Bertram stiger ned på hende. Altså det virker lidt, som om, at det er tabu, at hendes forældre skal sige. Hvad hvis det skete for ham? Altså. Ja. Så tror jeg, hvis nok lige. Så er det måske ikke lige så fedt, man har stået foran hele skolen og gjort grin med. Nej, jeg har jo ikke noget. Altså, jeg var jo ikke gammel nok til at kunne huske det, da mine forældre blev skilt. Men jeg kan stadig godt forestille mig, altså hun ved det godt, og hun kan mærke det, hun har set den skændes. Ja. Altså, jeg kan slet ikke forestille mig, hvor forfærdeligt det må føles. Jeg kan se på plakaten, at Bertram nu skal til at være sjov igen. Men hvis der nu ikke dukker nogen op, så kan det være, at han kan forstå, at man ikke skal joke med mig. Jeg synes nu, det skal være en overraskelse for Bertram, ja, og Sammy. Så ingen sms til dem. Men altså alligevel, det der Frida, hun gjorde, det var virkelig ikke. Det var virkelig heller ikke okay. Fordi at, altså, men jeg har det sådan lidt, så hun jo ikke bedre selv. Altså, det er ikke en særlig moden ting at gøre. Nej. Det der med, okay, han har gjort noget, så gør vi bare noget, fordi det må vi godt. Det der Bertram, han gjorde, det gjorde han lige sådan i sekundet, og det kan godt være, at han fortryder det meget. Yeah. Og sådan, men han nåede ikke at tænke sig om inden. Hvor Frida, hun gik og tænkte rigtig meget over det, og var sådan. Ja, hun havde ligesom tid. Hun kunne godt have nået at stoppe sig selv og sagt, og bare sådan, damn, det skulle jeg måske lige lade være med. Hvor og, at Bertram, og hun havde også nogen, der sad rundt om hende, som synes, at det nu er en god idé, men hun stoppede ikke. De sagde, ja. Jeg tror, det var Amina eller sådan noget, der sagde til hende, at det nu er en god idé eller sådan noget, ikke? Jo. Og så var hun sådan, ja, han skal ned med nakken eller sådan noget. Ja, nu skal altså, han bare ned med nakken. Hun lød virkelig meget sådan hævngærig. Hun gør det kun for at genere mig. Der er vist bare blevet ting, man ikke joker med. Ja. Altså, er det sådan okay at lave sjov med sådan alt? For eksempel som skilsmisser og alt det der? Nej, det er det virkelig ikke. Nej, det er det bare ikke. Det er det ikke. Nej. Man skal være meget omhyggelig med, hvad man gør grin med. Det er sjovt nok nogle gange, at man tager hul på noget lidt mere personligt. Og det er sjovt nok nogle gange at gøre grin med ens kæreste eller en af ens venner eller et eller andet. Men det skal ikke være sådan personligt, sådan, så det går ind og rammer. Nej, man skal gøre det på en måde, hvor det sover. Mm. Nej, selvfølgelig ikke. Så nej, altså man må ikke lave sjov med alt, men nogle ting må man godt lide. Ja. Men hvis det er okay, hvis det går ind og rammer. Så er det fint. Hvad synes du? Skriv i kommentarfeltet eller på mail.